Hej, jeg vil starte med at give nogle tip i dag, og Kasper sidder ved siden af mig. Der. Og vi er de to springere, der lige vil give nogle tips til noget spring. Jeg har hørt, at der er mange, der har snakket om, hvordan man laver backflip og sådan noget. Det er rimelig nemt at lave. Jeg skal bare forsøge. Ja, det gjorde Kasper, og han var faktisk meget tæt på at brække nakken. Ja, okay, jeg landede på hovedet 5-6 gange. Han gav ikke op. Et godt råd, lad være med at aldrig give op. Aldrig give op. Aldrig give op, når jeg springer. Og frontflip, det står for standsug. Og modtale. Den, hvor lampe på benene skal I prøve at se, om I kan lave den med spredte ben, så får man en bedre rotation på. Hurtigt rundt. Jeg har lært noget, der hedder, han er en mand, der hedder Tom. En dreng, der hedder Thomas. Han er mega fucking vild til at springe. Funktion i hovedet. Mega fucking syg. Og det andet tip til back, det er at der skal man også gribe fat i. Ja, men der kan du så bestemme, hvad du vil gribe fat i. Du kan gribe fat i bollerne og sådan noget. Tittemanden. Og Barani, det er, hvis du kan lave en araber på jord, så prøv at se, om du laver en araber på trampolinen. Så skal du bare gøre det op i luften, uden at sætte hænderne i. Og du skal bare øve dig på et par gange, fordi så bliver det lidt bedre. Er det ikke rigtigt, Kasper? Jo, det var sådan, jeg gjorde. Vi siger tak herfra. Jeg lugter lort.